Moin, og velkommen til en ny video her på kanalen. Jeg er lige kommet med min kæreste lidt ud at køre. Vi er lige ude og har lidt i noget sandjord, hvor der skal noget vinterbyg i. Og vi kører med vores 6 meters køkkerling allrounder. Her til fejring at min kanal nu har opnået de 5.000 subscribere, eller har fået det. Så nu kan min kæreste lige køre lidt og se lidt godt ud, og så kan jeg lige få filmet lidt her. Der var egentlig sået raps i den her mark, men så kom der lige pludselig, jeg kan ikke huske meget vand, der kom 70 mm, og så kom der så hård en skorpe, at rapsen ikke kunne komme igennem. Så det er blevet sprøjtet ned, og så er det blevet, min far har harret den mark derinde. Men nu kører vi lige og harer med den her køkkerling harer. Og så bliver der så også sået vinterbyg i nu her en gang i eftermiddag. Et godt stykke videre her på marken, som er knap 8 hektar. Vi har kørt cirka en time, lidt over en time har vi nok kørt her. Og nogle af de bløde pletter, hvor der er blevet sprøjtet her, der kunne man slet ikke komme igennem. Der er kørt lige igennem noget. Så det er jo rigtig fint. Jeg satte faktisk op fast med flidelvognen, da vi kørte korn fra lige her et sted. Men det kan man slet ikke engang se. Det har været, det har måske været der, hvor der ligger lidt ekstra halm. Det var fordi den var sat meget så tung, jo, når der er så meget korn i. Der var nemlig hvede her. Jamen det er det, vi har høstet i år på marken. Så den eneste ulempe den her har, det er sådan set, hvis der ligger for mange halmrester. Det er den ikke særlig god til at tage. Men ellers ser det faktisk rigtig fint ud efter den, når man lige har fået den indstillet ordentligt. Har vi jo alligevel kørt, hvor meget har den kørt i år, den her? Efter høst har den jo nok snart kørt 200 hektar. Selvom noget af det har været, hvor det er blevet harvet dobbelt, men så er den bedt og brugt lidt. Nu får jeg lige harvet forhæren op her. Vi har bare 2,5 omgange op, så kan han så 3 nemlig. Så er jeg i gang med at så lige ind på den anden mark her. Så tager jeg bare lige foran på den første mark her. Og så kører jeg videre til den næste, der ligger ved siden af. Nu kan man se, min far han kører og sår lige der. Og får jeg lige hardt den sidste forager nu her. Men jeg tror ikke, vi kunne så helt færdigt. Der mangler lige lidt såsæde til sidste forager. Ja, så blev jeg færdig med det forhør, som jeg lige skulle tage. Så nu skal den sådan set bare klappes op og tages med hjem. Så kan min far lige få sået alt det, han kan. I hvert fald det, der såsæde nok til. Men hvis ikke andet, så tak fordi du har set med i den her video. Vi ses i den næste. Moin.